Jeg vil i den her video præsentere to forskellige teorier, hvor den ene er en grundlæggende psykologisk teori, og den anden er en grundlæggende fysiologisk teori. Det kan være, at du har stødt på en af dem, eller måske begge før, men jeg vil lige kort beskrive dem, men det essentielle i den her video er egentlig ikke, hvordan de er hver især, men hvordan de kan kombineres, og hvordan de i en træningsfaglig kontekst kan skabe en bedre forståelse for, hvordan vi mennesker agerer, og dermed hvordan vi som fagpersoner bedre kan hjælpe mennesker. Men jo længere tid man har trænet, jo mindre effekt vil man få af den enkelte træning. Man skal dermed gøre en større og større og mere anstrengende indsats for at bevæge sig højere op og komme højere op i niveau. Et eksempel på dette kunne være forholdet mellem antal daglige skridt og dødelighed. På trods af hvor mange tror, så er der faktisk ikke belæg for, at der er størst effekt ved, at man går 10.000 skridt dagligt. Faktisk er der størst effekt ud fra mindst mulig indsats, hvis man går fra 3.000 daglige skridt til 6.000 daglige skridt. Det er en tilføjelse af 3.000 skridt dagligt. Teorien siger dermed, at det er positivt at være inaktiv. I hvert fald, når det kommer til udbyttet af træningen. Utrænede personer får nemlig en større effekt af en lille indsats. Og det er vigtigt. Det skal vi huske os selv på, men det skal vi også huske vores nybegyndere på, eller dem, der skal starte op på træning igen. Fordi der er noget, der står i vejen.